Jeg har plan. Så planen er det. Vi ødelægger det hele. Nej. Fordi hvis vi ødelægger det hele, så kan de ikke bo der mere, fordi de har ikke nok penge til at genbygge det. Og så når de så skrider, så genbygger vi bare et lille nissehus ud af resterne af det ødelagte studie. Det vil jeg ikke med til. Det synes jeg ikke er en god idé. Hvorfor ikke? Det er ondt. Ondt og godt, det afhænger af perspektiv. Jamen, det kunne være sjovt, men det er også farligt. Ved hvad? Vi gør det i dag. Og jeg vil ikke høre noget mongo bongo fra jer to. Det er Santa Lucia i dag. Vi kan ikke gøre det på Santa Lucia. Vi gør det ikke i dag. Vi gør det i morgen så. Fint, vi gør det i morgen. Hvis der er absolut skal være. Til studiet. Kære værter, jeg er en af Danmarks rigeste mænd, og jeg kunne godt tænke mig at være med i jeres show. Hilsen, Rune. Det kommer de ikke til at sige nej til. Og nu skal vi bare finde en forklædning.